Tak skal du have. God eftermiddag. Jeg har glædet mig rigtig meget til at skulle til Maja i dag og være sammen med jer. Og jeg må sige, at jeg synes, det er dejligt at se så mange, der er mødt op. Og nu er jeg jo ikke så naiv, at jeg tror, I kun er kommet, fordi jeg er her. Jeg ved, en meget stor del af jer er på camp her, og er hernede under hele campen. Men jeg er glad for at være sammen med jer, og jeg tror også på, at vi skal få en rigtig, rigtig god eftermiddag. Da Jesus han sendte de første 12 ud, der gav han dem to opgaver. Jesus han sagde, I skal prædike og sige, at Guds rige er kommet nær. Og så siger Jesus, og så skal I helbrede de syge. Så hvis du nu har været i tvivl om, hvorfor jeg har taget turen til Mariager, så har jeg sådan set givet dig svaret. Jeg er kommet for at gøre det, Jesus har bedt om, nemlig at prædike om Guds rige. Og nu ved jeg ikke, om du er klar over, hvad Bibelen siger om Guds rige. Den siger mange ting. Det, jeg vil koncentrere mig om i dag, det er, at Bibelen siger, at Guds rige ikke består i ord, men i kraft. Så kære venner, det er ikke de mange pæne ord, der bliver sagt i dag. Jeg vil gøre mit bedste for at holde en pæn tale, men det er ikke de mange pæne ord, der kommer til at gøre en forskel for dig. Det, der kommer til at gøre en forskel for dig, det er Guds kraft. Og så siger Jesus, så skal I helbrede de syge. Jeg ved godt, at igennem de 34 år, jeg har rejst rundt og holdt møder som det her, der er der mange, der synes, der har været rigtig meget fokus på helbredelser på de her Hans Berntsen-møder. Og hver gang, jeg har hørt nogen sige det, ved I hvad, så bliver jeg så glad. Fordi det fortæller mig, så er jeg stadigvæk nogenlunde på ret spor. Er I med? Hvis jeg skal fortælle dig om en, der havde fokus på helbredelse, så vil jeg give dig et rigtig godt råd. Det er at læse det nye testamente. Læs om Jesus. Så skal du se, han havde fokus på helbredelse. Det er svært at finde et eneste kapitel i det nye testamente, uden der omtales helbredelse. Og jeg er sikker på, at Gud er præcis den samme i dag, at hans ønske er nøjagtigt det samme. Nu ved jeg ikke, hvor mange er med på et møde, hvor jeg taler for første gang. Må jeg være så nysgerrig at spørge om det? Okay, det var mange af jer. Så kan I ikke vide, men det er forholdsvis nyt for mig at bruge headset. Der gik mange år, inden jeg accepterede det, fordi jeg synes, det ser simpelthen så fjollet ud at gå rundt med sådan en. Men jeg kan godt se, det er praktisk, men man skal være meget forsigtig. Jeg havde et møde i Coop over ved Odense her i januar måned. Jeg skulle tale for 60 konfirmander i en sognegård derovre, og nogle forældre var med, og andre var kommet op også, så der var vel 100 stykker. Og jeg slutter jo altid mine møder af med at tilbyde at bede bøn for dem, der ønsker forbøn. Og der var selvfølgelig mange også der havde problemer med ryg og hofter og så videre. De kommer jo ned og sidder på en stol og får benene løftet op, og de er skæve. Jeg var i fuld gang med at bede, og jeg ved ikke, hvor mange jeg havde bedt for. Pludselig, der mærker jeg, under den ene sko, hvor jeg havde min højre hånd, der var noget, der var lidt for blødt. I ved godt, det er der, hvor man plejer at sige, jo mere man rører ved den, jo mere lugter den. Så jeg rejste mig op i en fart, og så siger jeg til dem, der stod omkring, lige i øjeblik, jeg skal lige ud for mig selv. Og så på vejen ud, der var der et køkken, hvor jeg kunne se, der var en håndvask med en kraftig bruser på. Så jeg gik ud, og hånden ind under fik skyllet rigtig godt af. Jeg havde bare ikke fået slået headsetet fra. Så drengene sad derinde og sagde, at det trængte han også til. Men nu har jeg lært, at jeg skal nok passe lidt mere på. Når nu Jesus giver den opgave, tag ud og helbred de syge. Nu skal I høre her. Jeg har jo været chef for flere forskellige virksomheder. Jeg har haft mange medarbejdere igennem årene. Og jeg ved, at noget af det mest tåbelige, jeg kunne gøre som chef, det var da at give mine medarbejdere en opgave, jeg ikke også gav dem mulighed for at løse. Er I med? Så hvis Jesus giver opgaven, gå ud og helbred de syge, hvis ansvar er det så, at det kan ske? Det er Jesus.
Så derfor kan jeg godt betro jer, kære venner. Jeg står ikke med en stor, tung byrde på skuldrene, at der er noget, jeg skal leve op til. Jeg skal leve op til at sige og tale det Gud, han har sagt. Men det er ikke mit ansvar, at det kan ske. Så der er ikke nogen speciel magi i de her nordjyske hænder. Det er der ikke. Der er ikke nogen speciel kraft. Men jeg kender kilden, hvor kraften er, og det er den, jeg gerne vil være med til at formidle til jer. Noget af det, nu sagde Henrik noget meget fint også om det her med, jeg bliver sådan lidt generet som nordjyde, når folk begynder at tale pænt om det her. Og siger, hvor mange, der havde hørt mig tale, og synes det var, nu skal I høre her. Jeg er så enkelt i min tro. Jeg tror, de fleste af jer er slet ikke kommet for at høre mig tale. I er kommet med et helt andet ønske. Har jeg ret? Jeg tror, I er kommet for at opleve Guds kraft. Er det ikke rigtigt? Det tror jeg på. Så når jeg læser beretningerne om Jesus og de første, der står jo altid skarne flokkedes omkring Jesus. Hvorfor gjorde de det? Tror du, de kom for at høre en prædiken? Nu skal jeg jo passe på, jeg ved godt, der er mig. Altså, vi er jo sådan en rigtig kristen forsamling i dag, så jeg skal passe på, hvad jeg siger. Men helt ærligt, jeg tror, de fleste, der opsøgte Jesus, kom, fordi de vidste, hvor han var. Der var der en kraft, der kunne forvandle mennesker. Er der nogen, der er enige med mig? Godt. Da Jesus gik rundt hernede, der var han jo centrum for Guds kraft. Så skulle han have en berøring af Guds kraft, så skulle man være der, hvor Jesus var, og de første kristne var. Da tiden kom, Jesus han vidste, at han skulle snart tilbage til himlen, der begynder han at forberede disciplene på, at han snart skulle forlade dem. Og disciplene, de bliver jo kede af det. Tænk ham, de havde elsket så højt, ham de havde hørt sige de gode ting, og ham de havde set udføre alle miraklerne. Han siger, jeg skal forlade jer. De bliver kede af det. Men der er det, Jesus han siger, det er gavnligt, det er godt for jer, at jeg nu tager tilbage til himlen, fordi når jeg gør det, så sender jeg i stedet Helligånden til at være hos jer altid. Og som bekendt, så skete der jo den specielle udgydelse af Helligånden for 2000 år siden. Og det var heldigvis ikke kun over de 120, der var forsamlet i jordsalen i Jerusalem. Der står, at Helligånden på det tidspunkt blev udgydt over alt kød. Og ved I hvad, kære venner? Det er den stadigvæk. Er I med? Hvad betyder det? Det betyder, at Helligånden er over os, der er sammen her i dag. Og så er det, Bibelen siger, når Helligånden kommer over jer, så skal I få kraft. Hvad er det for en kraft, vi skal få? Jo, kære venner, præcis den samme kraft, som virkede, da Jesus gik rundt hernede på jord. Den kraft er til stede her i eftermiddag. Der er en forfatter, jeg kan ikke huske, om han hedder C.S. Lewis, jeg tror, det er sådan, det er. C.S. Lewis, han har, så vidt jeg forstår, skrevet mange gode ting. Men jeg hørte også, han har skrevet et sted, hvis man skal opleve et mirakel, skal man være på det rigtige sted, på det rigtige tidspunkt. Ved I, hvad det er? Det er noget sludder. Fordi et mirakel har ikke noget med et bestemt sted at gøre. Et mirakel har ikke noget med et bestemt tidspunkt at gøre. Nej, du skal være et sted, hvor Guds kraft er. Så kan miraklet ske. Så den ene forudsætning for, at et mirakel kan ske her i dag, er til stede, nemlig at Guds kraft er til stede. Og så er det store spørgsmål jo, hvordan får vi så fat i den kraft, der skal udløse det mirakel, vi har brug for? Jeg har et eksempel på noget, der i hvert fald kræves. Jeg skulle have et møde i Aalborg for en del år siden i Pinsekirken, og der var man jo langt fra så professionel som her. Her er der jo ind til flere skærme, og det man viser på de her flotte skærme, det er jo PowerPoint. I Aalborg havde vi på det tidspunkt kun en ganske almindelig overhead-projektor. I ved godt, det er sådan en, man lægger en film på, der altid vender forkert. Problemet var bare den dag, at den overhead-projektor virkede
ikke? Var det så, fordi der var fejl på overhead-projektoren? Nej, den fejlede ikke noget. Var der ikke strøm i ledningsnettet? Jo, der var masser af strøm. Hvad var problemet? Kære venner, i al sin enkelhed, de havde ikke sat stikket i. Er I med? Og det er sådan set det hele øvelsen går ud på her i eftermiddag. Kraften er her. Skal vi have fornøjelse af den kraft? Skal vi have fat i den kraft? Skal vi gøre brug af den kraft? Så skal vi have stikket sat i, eller med andre ord, vi skal have forbindelsen til kraften i orden. Og det er jo der, Gud har gjort det meget, meget enkelt for os. Gud har kun én kanal, han kan give os noget igennem. Så uanset hvad dit behov er i dag, om det er fysisk, psykisk eller åndeligt, eller noget helt fjerde eller noget helt femte, Gud har kun én kanal, han kan give os noget igennem, og det er igennem Jesus. Der står i Bibelen, alle Guds løfter har fået deres ja i ham. Så kære ven, uanset hvad du har brug for af berøring fra Gud, så går vejen om af Jesus. Men får du fat i ham, så får du på en og samme gang fat i alt det Gud, han har til dig. Når der er så mange nye med, som der ofte er på møderne, og jeg ved også her i dag, så kan man selvfølgelig også sidde og tænke, kan man virkelig blive helbredt uden tro? Kan man blive helbredt uden at have tro? Hvad mener jeg om det? Det kan man. Af den simple årsag, at for Gud er alt muligt, også at helbrede en, der ikke har tro. Og rent faktisk, så er det en kendsgerning, at nogle af de allerstørste fysiske mirakler, jeg har oplevet igennem årene, det er sket for personer, der kom fuldstændig uden kirkebaggrund, uden personlig tro. Hvorfor Gud har gjort det på den måde, det har jeg ikke svaret på, men sådan er det. Jeg skulle have et møde i Fårevejle for en del år siden. Der kommer en kvinde, jeg har så talt med hende flere gange siden, og hun har fortalt sin beretning om, hvorfor hun kom. Hun havde taget en beslutning. Nu skulle det her humbug afsløres. Tænk at rejse rundt og sige, at en lam arm måske kan blive rask, når der bliver bedt en bøn, eller en kræftknude kan forsvinde, fordi der bliver bedt en bøn. Nej, nu skulle det afsløres. Så hun kom en halv time, før mødet skulle begynde. Hun havde den bedste plads på forreste række. Nu er det ikke noget hentydning til jer, der sidder forrest her. Så hun virkelig kunne følge med i, hvad der skulle ske. Og jeg taler jo så op, er i gang med forbønnen. Og jeg ved ikke, hvad hun har hørt, men lige pludselig, så kommer hun selv op og står foran mig. Måske har hun hørt nogle af dem, der er blevet bedt for, der har rejst op og sagt, jeg synes, det går bedre, eller jeg har måske ikke rundt mere. Jeg ved ikke, men pludselig står hun foran mig, og hendes situation var den, at hun 13 år forinden var kørt over en spritbilist, så den venstre arm og hånd sad sådan her og sidde i 13 år, og benet var fuldstændig stift. Jeg lægger min hånd på den lamme hånd her, og beder, og pludselig så åbner fingrene sig, bevæger sig, hånden fungerer, armen fungerer. Hun blev så forskrækket, hun skyndte sig at sætte sig ned, og jeg siger, hvad med benet? Og hun kommer op og står, og jeg beder for hende. Og hun gik helbredt derfra. Hun kom for at afsløre humbu, men hun gik helbredt derfra. Så det fortæller mig, det er ikke så meget dit motiv, det motiv, du kom med, der kommer til at afgøre, hvad du kommer til at opleve i dag. Hvis du vil give Gud en chance, kære ven, så har du nøjagtig samme mulighed for at få en berøring af Gud som alle andre. Se, der er mange fantastiske sider ved Gud, og en af dem, jeg rigtig godt kan lide, det er, at Gud har ikke nogen favoritter. Jeg håber ikke, der var alt for mange, der sad og blev skuffet over det. Ved I hvad? Vi er alle lige for Gud. Det at modtage noget fra Gud, det kan du ikke kvalificere dig til. Du kan ikke gøre dig fortjent til. Der er kun én måde, man kan modtage noget fra Gud. Det er at lukke op og sige ja tak. Var det en okay start på talen? Nej, det var ikke af hensyn til det. Nej, for her plejer jeg at sige bagefter, fordi jeg kan jo godt se, kunne jeg også være startet med at sige, jeg kan godt se, der sidder en del pensionister. Det er jo nok lige sent nok for jer.
Og alle I, der er med for første gang, I kan selvfølgelig ikke regne med meget, men vi plejer at udlevere nogle klippekort, og når man så har fået 10 klipper, i øvrigt har opført sig pænt. Nej, kære ven, slap af. Og jeg tager godt at våge den påstand, og det er måske også godt at høre for os, der er kristne, den påstand, at jo mere vi slapper af, og jo mere I slapper af, jo mere jeg slapper af, jo nemmere er det for Gud at gøre noget for os. Hvis ikke vi sidder og tror, vi skal gøre en hel masse, det kan vi jo ikke alligevel. Det her med tro. Jeg hørte en gang om en vendelbo. Han sagde til sin kone, det vil jeg sige dig, sagde han, min forstand, den hindrer mig i at tro. Og så er det konen, hun siger, jeg er sikker held, at det ikke er nogen større hindring, vi står overfor. Den er meget god, er den ikke? Og ved I hvad, det er egentlig ikke kun en, jeg siger for at være morsom, men jeg har fundet ud af, at det skader ikke, at folk trækker på smilebåndet. Det er ligesom, det går lidt nemmere, er det ikke rigtigt? Men man kan faktisk lære noget af det. Nu skal du høre her. Hvis du skal forstå noget, så skal du bruge din forstand. Det er derfor, den hedder forstanden. Den er til at forstå med. Men Bibelen siger, at hvis vi skal tro, så skal vi tro med hjertet. Og ved I hvad, kære venner? Det er meget, meget nemmere at tro hernede, end det er heroppe. Og ved I hvad, så er det så dejligt. Så kan vi være med alle sammen. Det har ikke noget med klumpens størrelse at gøre. Så skal vi ikke være enige om, selvom vi ikke kan forstå det, så behøver det ikke at betyde, at vi ikke kan tro det. Så nu ved jeg, at mange er kommet med et ønske om at blive helbredt, og det er jo et kanon godt motiv at være kommet med på et helbredelsesmøde. Men lad mig sige med det samme til dig, lad være med at nøjes med at blive helbredt. Fordi du kan gennem troen opleve noget, der er langt, langt mere værdifuldt end helbredelsen. Jeg har sådan en lille kort præstehistorie, Henrik. Er det okay? Ja. Jeg kan ikke ret mange historier, men dem, jeg kan bruge flittigt, og det jeg bedst kan lide at fortælle, det er præstehistorier. Og det kan jeg jo tillade mig, for jeg er jo ikke selv rigtig pastoriseret. Men det var præsten, han skulle begrave Jens Peter, og så siger præsten, ja, og Jens Peter, han var jo levende, lige til han døde. Og så kan man trække på smilebåndet og sige, er det så en selvfølge? Er det det? Nu skal jeg høre her, hvorfor siger jeg sådan noget sludder? Det er nemlig ikke noget sludder. Jeg tager godt at våge den påstand, at der er en minimum 1 eller 2 millioner danskere, de er ikke erklæret døde, men de lever ikke, de eksisterer bare. Tror jeg har ret? Det har jeg, for det er Bibelen, der siger det. Det er ikke noget, jeg siger. Bibelen siger, at den, der lever sit liv i troen på Jesus, har livet. Men den siger også, hvis ikke du lever dit liv i troen på Jesus, så har du ikke livet. Så jeg håber, når vi går hjem i dag, så er det en flok levende mennesker, der går hjem. Og det er det, man bliver, når vores ånd bliver levende gjort, født på ny ved troen på Jesus. Jeg har oplevet mange fantastiske ting igennem alle de her år. Og nu er der mange, det ved jeg, mange kristne, vi er vel kristne alle sammen, mere eller mindre, men mange, som har været kristne også i mange år, og måske også specielt, for jeg vil sige, fortælle en lille, 3 små beretninger, som hænger sammen. Der var en pige over i København, Annette, hun havde kræft i hjernen, kommer og bliver bedt for, bliver scannet, den bliver mindre, hun kommer og bliver bedt for, den bliver mindre, den kommer og bliver bedt for, den bliver mindre, og pludselig får hun at vide, at den er væk. Og når man nu har så specielt en sygdom som kræft i hjernen, så går man til den samme specialist. I det her tilfælde gik Annette til en specialist over i København på Rigshospitalet. Der møder hun en pige fra Malaysia, der hedder Anita. Hvad gør Annette? Hun gør det eneste rigtige. Hun lukker sin mund op og fortæller Anita, hvad hun har oplevet. Hvad var resultatet? Det var det næste møde, jeg havde i København. Hvem sad sammen på forreste række? Annette og Anita. Hvad skete der på det møde? Der skete det, at Anita, hun åbnede hjertet for Jesus
og troen på ham. Hun kom til forbøn, beder for hende. 14 dage senere er hun til scanning. Hun havde to forskellige slags hjernekræft. 14 dage senere er hun til scanning. Lægerne kan end ikke finde noget kræft. Hvorfor bliver hun frelst? Fordi Anette fortalte hende. Er I med? Hvorfor bliver hun helbredt? Fordi Anette fortalte hende om det. Det her står jeg og fortæller nede i, hvor Anita er senere død af en anden sygdom, hun fik. Men hun blev frelst og er i himlen i dag. Er I med? Det her står jeg og fortæller nede i Vordingborg. Da jeg fortæller det, sidder der en mand nede på bagerste række på 50 år. Han hedder Tom. Så siger han, jeg kender de to. Det er derfor, jeg er her. Jeg har den samme sygdom. Tom, han åbner hjertet for Jesus. Kommer frem og bliver bedt for. Jeg møder ham igen en måned efter. Han siger, min kræft er gået i stå. Men det betyder faktisk ikke så meget mere. Jeg har nemlig fået et helt nyt fokus. Et nyt fokus. Hvad fokus har man, hvis man ved, man har en uhelbredelig kræftsygdom? Jeg tror, man har meget fokus på sygdom, smerter, hvordan skal det gå? Hvad med døden? Hvad med min familie? Hvad med det hele? Hvorfor blev Tom frelst? Han er for øvrigt helbredt i dag. Han sendte Facebook her til mig forleden. Han er fuldstændig helbredt og sagde tak, fordi du gav mig, viste mig den tredje dimension af liv, vi er skabt til at leve i. Hvorfor bliver han frelst? Hvorfor bliver han helbredt? Fordi der var en, der åbnede sin mund og fortalte om, hvad Gud kan gøre. Hvis ansvar er det, kære kristne bror og søster, at din nabo, at din arbejdskammerat får det her at vide. I kender godt svaret, ikke? Gør vi så brug af det? Ja, nogen gør. Men der er alt for få, der gør det. Og jeg kan godt fortælle jer, det er tilladt at tale om Jesus i dag. Ved I det? Meget anderledes, end det var for 34 år siden. Hvis du for 34 år siden blev lidt for åndelig og talte om mirakler, så troede folk, der fluer i kasketten. Husk det, kære venner. Jeg var med i det her tv-program, som blev sendt på TV2, hvor der var to sklerosepatienter, som jeg bad for, og det har gjort, at der er kommet rigtig mange sklerosepatienter på møderne siden da, og sandsynligvis er jeg sikker på, at der også er nogen her i dag. Er det rigtigt? Er der nogen med sklerose her i dag også? Okay, det tror jeg på. Jeg har et par videoklip, jeg gerne vil vise. Det er sådan noget forholdsvis nyt over fra Ringsted her, forrige lørdag, tror jeg det var. Vi ser det først. Det var faktisk, da jeg bad for Lars, han var også skæv. Okay. At han oplevede, at der skete et eller andet, der gik op igennem. Tak, Jesus. Man kan ja, det gør der sgu også. Prøv en gang. Nej, det må du ikke sige. Nej. Men det tænker jo Gud ikke så meget på, som de andre gør. Undskyld. Ja. Nej, det er okay. Hvad så? Det er jo meget bedre. Er det meget bedre? Ja, for katten. Det er bare begyndelsen. Ja. Jamen. Er det tommel op? Ja, det er helt sikkert. Okay. Ja. Tak skal du have. Så i det næste videoklip, så skal vi se, om det så bare var begyndelsen. Der sker nemlig det, at han bliver kørt ud på parkeringspladsen og kommer derud, og da han kommer derud, vil han ud og gå en tur. Og det kan han jo selv fortælle om. Hvad har du oplevet efter, at Hans har bedt for dig? Jeg har oplevet, at efter at have siddet ned i min kørestol i mange år, og ikke kunne gå eller holde balancen, eller altså hvis jeg endelig kom op og skulle gå, så kunne jeg ikke holde balancen. Jeg har lige gået med min gode kollega Carsten hen, jeg kan jo gå nu, nu er jeg godt klar over, at nu skal mine muskler så nok lige trænes lidt, men fordi jeg ikke har gået i mange år. Fantastisk. Det jeg lige har gjort, det er år siden. Wow.
tak. Det er et thumbs up. Yeah. Ja. For Gud er alt muligt. For Gud er alt muligt. Også at møde dit behov. Og jeg synes, vi skal tage et videoklip mere. Det er jo sådan lidt sjovt, når man beder for så mange mennesker, og det ved jeg, der er mange, der gør, Bjarregård. Vi beder for rigtig mange mennesker, og mange af dem, der får man egentlig ikke nogen tilbagemeldinger. Hvad sker der så ikke noget, eller hvad sker der? Nu her for nogle 3 måneder siden, der får jeg pludselig et brev, eller en mail, fra Antons mor. Og nu kan I så se, hvad var der egentlig, der skete for 3 år siden med en lille dreng, der hedder Anton. Velkommen til TV-udfordringen for uge 21, og vi har en spændende forside med en hel hjerne og en halv hjerne. Ja, og det er ikke engang løgn. Vi kan se her bag ved mig, at der er 2 billeder og 2 scanninger af en lille dreng, som hedder Anton, af hans hjerne. Det ene er fra, da han lige var blevet født, og lægerne havde opgivet ham, fordi at der var faktisk ikke sådan en dreng, vi normalt ikke overleve. Men forældrene vil gerne have, at de genoplevede ham, hver gang han døde. Han døde 3 gange i løbet af det første par dage. Og han, det viser sig så i den første scanning, som vi kan se her på den ene side, der er der kun hvidt i den ene side. Det vil sige, at den anden side er der ikke noget, er der ikke noget liv. Og det skyldes, at han har haft en hjerneblødning under fødslen, da han var i 24. uge. Og Før fødslen. Før fødslen, ja. Og han bliver så taget med kejsersnit, og så holder de ham i live og så videre. Det, der så sker, og som er grunden til, at vi fortæller den her historie, det er, at forældrene, de tager ind til Hans Berntsen, som er sådan en kristen helbredelsesprædikant i Aalborg. Han beder for drengen om, at Gud vil give ham en ny hjerne, og efter et år bliver drengen igen scannet, og så kan man se billedet til den anden side derover, hvor der er en fuldstændig hjerne. Og drengen er så i mellemtiden også begyndt at kunne gå. Han kan nu gå 200-300 meter, hvor han så begynder med at sidde i en kørestol. Og hans kognitive udvikling, den er helt på højde, måske endda lidt over hans jævnaldrende i børnehaven. Og lægerne siger, at det er måske fordi, at man ligesom har fokuseret meget på den side af det, at han faktisk har blevet bedre end de andre. Så det er et vaskeægte mirakel. Ja, dejlig historie. Ja, vi fortæller hele historien på side 3, hvor vi har snakket med Antons mor, Janni, som fortæller hele historien. Ja, Anton han fik en ny hjerne. Der har været meget fokus på de fysiske ting igennem de her 34 år, og det kan jeg godt love jer for, det bliver der ved med at være. Men der er noget andet, der vil blive endnu mere fokus på, end jeg måske har haft tidligere. For jeg læste, og jeg har jo egentlig vidst det også igennem år, men jeg læste her for ikke så længe siden, 700.000 danskere er registreret som værende psykisk syge. 700.000 er registreret som havende en psykisk sygdom. Og så er det, jeg siger til mig selv, hvor mange går så ikke rundt og har det skidt, uden at være registreret. Er I med? Jeg tror, 9 ud af 10 har et eller andet problem. Ved I, hvor det sidder henne? Det sidder heroppe mellem ørerne. Og ved I hvad? Det er ikke noget, der er så nemt at se på mennesker. Det er også noget, man ikke er så glad for at gå og fortælle om. At jeg nu har det dårligt, jeg har det psykisk skidt, jeg sover ikke godt om natten, jeg går rundt og er bange, og jeg har det rigtig skidt. Og især hvis man er troende, så synes man jo ikke, man skulle have det sådan. For så skulle man jo have Guds fred. Det har man bare ikke altid, kære venner. Og så det dårligste, du kan gøre, det er at gå og holde det for dig selv. Kom og få bedt for det. Ved I, hvad tanker det er? Det kan være noget forfærdeligt noget. Hvis man får en forkert tanke, og den får lov at sætte sig fast, så siger Bibelen, det kan blive til en tankebygning, det kan blive til et fæstningsværk, sådan at det faktisk er lige ved at gå hen og blive din virkelighed. Er I med på, hvad jeg snakker om? Der var en kvinde i København. Jeg fik et kundskabsord, at der var en, der havde valgt at tage sit eget liv, og jeg havde ikke regnet med, at nogen ville markere og sige, det er mig, men der sad en kvinde og sagde, ja, det er mig. Og jeg troede, jeg bare skulle have en samtale, så kommer hun, og jeg får en samtale og siger, hvad er det? Hvorfor har du taget sådan en beslutning?
Jo, der var ikke nogen i hans familie, der kunne lide hende overhovedet, og de havde helt isoleret sig, og hun havde heller ingen venner, så det var allernemmest at løse det her. Det var ved at gøre en ende på det hele. Ved I, hvad det viste sig, at sandheden var? Hun troede ikke, de kunne lide hende. Og hvad gør hun så? Så isolerer hun sig jo fra dem. Er I med? Det var simpelthen bare en selvforstærkende. Det viste sig, det var jo slet ikke sandt. Der var en ung mand fra Vejle, han kommer og siger til mig for nogle tid siden, Hans, jeg ved, jeg dør, inden jeg bliver 40 år. Og så sagde jeg, hvad? Ja, lægen siger godt nok, jeg ikke fejler noget, men jeg er sikker på, at jeg dør, inden jeg bliver 40 år. Så sagde jeg, ved du hvad, det der, det skal vi bede over. Du skal blive løst af det her. Der gik nogle måneder, så ringer han til mig og siger, Hans, jeg vil bare lige sige, jeg er fyldt 40. Ved I hvad? Det kan vi godt trække på smilebåndet af. Men er du klar over, hvad der har fyldt hans hoved hver eneste time i 3 år? Fordi han vidste i gåseøjne. Han var sikker på, at han skulle dø. Når man ikke fejler noget, kommer der sådan en galopperende sygdom. Er der nogen, der slår mig ihjel, eller kommer der en ulykke? Han blev fri af det. Og så var der en, jeg måske synes var lidt sjov, da jeg hørte det første gang. Så kommer der en kvinde, der siger, Hans, jeg er så glad for, at du fortæller de her historier om tankerne. Fordi nu er jeg begyndt at handle i brusen igen. Så tænkte jeg, nå, hvor er vi nu henne? Jo, siger jeg, men jeg er simpelthen så grim. Når jeg går rundt ned i brusen, alle dem, der kommer i med en kundevogn og kører forbi mig, de vender sig om og ser efter mig. Ved hvordan hun så ud? Ligesom dig og mig. Der var ikke noget specielt ved hende. Nej, situationen var den, når der kom nogen i en kundevogn og kørte forbi hende, så vendte hun sig om for at se på dem, om de nu så på hende. Og hvad gør de så, når hun vender sig og ser på dem? Så kigger de på hende. Hun fik jo ret. De så på hende alle sammen. Pas på med tanker, du har. Jeg har et lille vidnesbyrd, jeg godt vil slutte med. Det tror jeg, jeg har haft det med hver eneste gang, jeg har været ude og tale, siden jeg oplevede det. Og det her, det er ikke et vidnesbyrd om en, der bliver helbredt, men det er det, jeg stadigvæk selv synes, måske er det allerbedste vidnesbyrd. Fordi jeg tror, noget af det, som gør, at rigtig, rigtig mange mennesker har det dårligt, det er, at man går rundt og er bange. Og hvad er man bange for? Man er bange for at blive gammel. Man er mindst lige så bange for ikke at blive gammel, så er det heller ikke nemt. Nej, jeg tror, det, man er bange for, det er det her med døden, noget, man aldrig får snakket om. Men der venter noget godt. Jeg vil gerne fortælle den her beretning. Et sandt vidnesbyrd. Jeg skulle have et møde i Holbæk. Der kommer der et ægtepar i 70-årsalderen. De har deres datter med. De ser, jeg står ved indgangen, og de siger, vi kommer helt ned fra Køge. Vi har aldrig været på sådan noget møde før. Vi er ikke vant til at gå på møder. Men vi har set på en hjemmeside, at vi kan få en bøn. Så jeg sætter ind og lytter. Og de lytter på det, der bliver sagt, og jeg giver altid en anledning til, at man kan åbne hjertet for Jesus for troen, og alle tre markerer, at det vil de gøre. Og så kommer de frem til forbøn, og de står sammen, de tre, og der fortæller datteren, hvordan hendes mor er uhelbredelig syg af kræft. Lægerne har standset al behandling. Det har spredt sig til alle organerne. Jeg siger, vi beder for hende alligevel. En måned senere møder jeg dem igen i København, alle tre. Hun var ikke helbredt. Men de havde Guds fred i hjertet. En måned senere har jeg mødt i Køge. Der er det kun faren og datteren, der kommer. Så jeg vidste godt, hvad der var sket. Og datteren siger, hans mor er død, men der er noget, jeg gerne vil fortælle dig. Mor blev meget svag til sidst. Hun lå på enestuen. Hun var døset hen. Far holdt hende i den ene hånd, og datteren holdt hende i den anden hånd. Og mens de står der ved sygesengen, der stod ved et stort vindue, ser datteren op mod himlen, der ser hun noget, der ser ud som et kors. Og så siger hun til moren, mor, kan du se det kors, der er oppe på himlen? Og moren, hun åbner øjnene et lille øjeblik, ser op, og så nikker hun. Det kunne hun godt se, og hun døser ind igen. Der går så nogle minutter. Det, der før lignede et kors, det ændrede facon til en bue. Og så siger moren til hende, mor, kan du se, nu er porten åben. Nu kan du godt gå ind. Og så åbner moren øjnene. Hun ser det op, og så bliver hun et kæmpestort smil. Og så siger hun, nej, hvor er der smukt.
Halleluja. Ved I hvad, kære venner? Hun så det, der venter os. Det er der, jeg skal hen. Jeg skal ikke på kirkegården. Er I med? Der kan de køre hylstret hen. Der er jeg allerede et andet sted. Er I med? Mødes vi derop? Der er kun én vej gennem troen på Jesus. Så hvis du åbner dit hjerte for ham og lever dit liv i troen på ham, så er du sikker på det. Det betyder ikke, at vi undgår problemer og vanskeligheder, mens vi er her. Det gør det ikke, at vi tror på Jesus. Men gennem troen får vi noget indeni, der er større og stærkere end problemerne og vanskelighederne, nemlig Guds fred. Skal vi bede en bøn sammen? Og hvis du er her nu, som ikke har det her helt afklaret, jeg havde egentlig planlagt at vise en lille klip mere, men det vil jeg hoppe over fra det her tv-program med Lisa med armen, der blev helbredt. Fordi hun har igennem hele programmet sagt, jamen hun havde troet sådan set ingenting, men det startede jo, så troede hun pludselig på, at der var nok mere mellem himmel og jord. Men da vi så slutter af, så siger hun, nu må jeg erkende, jeg tror på Jesus, fordi det er hans navn, der bliver nævnt hver gang, der bliver bedt en bøn. Så hvis du er en af dem, der tror, der er mere mellem himmel og jord, så vil jeg sige til dig, gør det konkret. Åbn hjertet for Jesus og inviter ham derind. Skal vi bede om det? Kære himmelske far, tak for denne vidunderlige dag, som du har givet os. Tak for det skønne land, vi får lov til at leve i. Tak for, at du velsigner vores land og giver os gode kår. Og du vil også bede specielt for hver enkelt, som er her i dag. Jesus, tak for de løfter, du har givet os, at hvis vi åbner hjertet for dig, så vil du komme ind i vores hjerte, og du vil fylde os med din kærlighed og fred. Jesus, tak at mange skal tage den beslutning i dag og gå hjem med dig og din fred i hjertet. I Jesu navn. Amen. Lad os sidde et lille øjeblik, og jeg vil sige til dig, som ønsker at tage den her beslutning, du kan markere det med at løfte din hånd der, hvor du sidder helt enkelt, at du vil have Jesus ind i hjertet, hvis du... Så skal jeg bede for, jer derovre, og herovre, og herovre, og herovre, og herovre hos jer også, ja. Jesus, jeg takker for de mange, mange hænder, der blev løftet op. Jesus, det var en invitation til dig om at komme ind i vores hjerte. Og jeg beder allerførst om, at du kommer med din tilgivelse for det forkerte, vi har gjort, vores fejl og dumheder og manglende tro. Og så beder jeg om, at du fylder os nu med din kærlighed og fred. I Jesu navn. Amen. Gud velsigne jer alle, som tog beslutningen.